rigtig fint her, Hobro. Yoda, der åbner op modsat, for lagt godt fra start. Starter her med Yodas tværpasning. Jeg er klar til at se endnu en debutant på banen. Det er Leonel Montano. Mulighed, tror jeg, Lange. Ja. Skibbold, han tænder ind. Han har taget udkendt. Nogle år. Assist af sig. Det kunne være noget. Frederik Mortensen. Virkelig dygtig til at spille sig ud af lønningen i langt nok.